Kvali-tygummi, kun $34,000. Eller skodtygummi til kun $2,700. Du kan også prøve at køre en legetøjsbil til en halv mil. Hey, det er Mandiel her, og velkommen tilbage til endnu et super fedt afsnit Roblox. Oh yeah, baby. Jeg har prøvet restaurant tycoon på en stream. Det er godt. Hvis I synes, vi skal lave nogle videoer med dem, så må I meget gerne skrive det ned i kommentarfeltet. Så vil jeg gerne lave en lille serie med det, for det virker ret sjovt. Det kunne godt være, at vi kunne lave nogle små afsnit med det. Ellers har jeg spillet Pizza Factory. Og grunden til, at jeg ikke spiller det igen, det er fordi, at man kan ikke save sit game. Nej, man kender det. Der er også flere, der har skrevet til mig, vi kan ikke save alt. Hvad sker der? Og det er jo totalt møg, altså. Så skal man starte forfra med eneste gang, man logger ind, og det gider man altså ikke. Jeg er heller ikke sikker på, at der var så meget mere, end det, vi så sidste gang. Men til i kommentarerne på den video, er der rigtig mange af jer, der har skrevet til mig, kunne du ikke godt tænke dig at prøve Arcade Tycoon? Det er mega fedt. Og allerede her i menuen, venner, så kan man jo save. Man kan trykke New Game, og man kan trykke Load Game. Jeg har altså ikke noget game, så jeg burde ikke. Okay. Jeg kunne trykke load game. Jeg har aldrig spillet det før, venner. Okay, lad os prøve at se her. Enter your arcade to start. Okidoki, det må Los Elias Arcade. Yes. Der kommer en visitor ind allerede. Click build and purchase a gumball machine. Jeg vil helt vildt gerne have en tyggegummi-maskine. Okay, build. Og så vil jeg gerne have gumball machine. Purchase. Det her. Den skal så meget være herover. Lad os prøve at se. Kan jeg rotere den? Ej, jeg stiller den der. Hvordan? Kan jeg virkelig? Jo, rotate. Jo, R. Nu trykker jeg R lige nu. Sådan der. Ja, jeg vil gerne have den sådan, så den vender fronten ud. Kan vi det? Der. Okay. Sådan der. Sindssygt fedt. Okay. Nå, det er bare. Er der slet ikke noget? Det her lige til test, jeg mener, fordi. Prøv at se. Nu skal jeg lige se. Der er slet ikke noget lyd på lige nu. Nu er der lyd på. Okay, fedt nok. Men det er godt at vide, fordi jeg har slået den her fra, fordi jeg troede kun, det var baggrundsmusik. Men det er faktisk mere end det. Det er al lyden herinde. Okay, fedt nok. Jamen, så er vi bare den på, venner. Det gør slet ikke noget. Nu har vi en gumball-maskine. Den laver 1500 moneter til os hele tiden. Wow. Holy moly, det er mange moneters. Så står der, click upgrade and upgrade the machine to earn more money. Woohoo! Okay, select machine. Jeg selekter den der. Okay, revenue. 123 trillioner. Det koster 789 trillioner. Det har jeg da slet ikke penge til, det der. Vent, der må være noget galt. Gumball machine. Okay, jeg må have trykket på noget forkert. Jeg må have trykket på selve arkaden eller sådan noget. Kan jeg have gjort det? Fordi det her, det passer meget bedre. 30.000. Har vi 30.000? Mit record-ting, det er vejen derop. Jeg tror, vi har 30.000. Skal vi ikke prøve? Ja, vi havde 65.000. Sådan, nu laver den 1.800 moneters hele tiden. Congrats, you learned the basics on how to earn money. Sådan, venner, man. Hvor er det fedt. Jeg elsker det her. Sådan der. Purchase and upgrade more machines to create a successful arcade. Men vi har jo alle mulige lækre ting. Vi har en mandig gris. Hvor har vi mange fede ting. Har vi en panda? Ingen panda. Har vi en el? Ingen el. Okay. Vi har en hund. Vi har masser af lyserøde grise. Det er fedt. Okay, vi skal købe nogle flere ting. Ja, kom du herind. Kom, visitor. Okay, kom du herind. Jeg bygger nogle ting. Jeg skal så meget have en klomaskine. Jeg elsker klomaskiner. Okay, lad os prøve at se. Jeg kunne godt tænke mig en klomaskine. Måske hernede, lad os prøve at se. Det er et godt sted til min klo-maskine, det der. Sådan. Click on the green area to buy. Sådan, så har vi købt den, tror jeg. Yes, klo-maskine. Vi får 11.000 moneters. Og eneste gang, den er færdig, den er level 0. Den anden her burde være level 1. Yes, den er level 1. Ej, hvor fedt. Win a prize. Hvor er den bare lækker og smækker, mand. Nice. Customize. Nu skal vi customize ting. Okay, lad os prøve at se vores guld. Det skal være, det kommer jo næppe som nogle overraskelser, at vi skal have en supermandig arkade her. Primary interior, der kunne vi måske godt lave noget, der var sådan lidt derhen. Sådan her, skal vi lige prøve. Den der, den er lidt for meget, ikke? Lad os prøve at se, det skal måske være sådan, skal vi lige prøve at se, hvad vil fungere herinde?
Hvid bliver for kedelig, ikke? Jeg synes faktisk, det der ser meget godt ud. Hvad med secondary interior? Nå, det er loftet. Okay. Den skal også være en fed farve. Og hvis den er sådan en helt markant anden farve, så bliver det totalt nice. Lad os prøve at se her. Det der er faktisk ikke helt dumt. Det her, det er sådan... Det der. Ja, sådan der. Okay. Exterior. Okay, der er vi nødt, måske lige nødt til at gå udenfor, for at se, hvordan exterior skal se ud. Lad os prøve at se. Kan vi komme ud? Sådan her. Ja, lad os prøve at se. Godt. Los Elias Arcade. Fedt. Exterior. Det skal være sådan, at folk bare tænker, yes, derovre, der er sindssygt fede ting. Det gør ikke noget. Den her, den har den skrigende pink. Lad os prøve at se. Sådan der. Godt. Og hvad med glasset? Kan vi gøre det lyserødt også? Eller kan vi gøre det sådan... lad os prøve at se. Hvad kan vi gøre ved det? Sådan rødt måske? Sådan der. Åh, det der. Det der. Det er bare en mega mandig arkade. Den ser... Og de andre, der har taget vores idé herovre, finder mig ikke i det. Vores arkade skal være så meget bedre end de andre. Åh, den der, den er også skrigende grøn derovre. Minigamer. Wow, jeg siger det bare, men min arkade, når man kommer ind her, ikke, så tænker man bare, åh, det er så mandigt, at vi aldrig nogensinde har opdaget noget så mandigt. Okay, lad os prøve at se, vi skal bygge nogle flere ting. Lad os bygge en arkademaskine her. Eller lad os købe en, hedder det. Lad os prøve at se, vi skal have sådan en arkadehjørn herovre, det tænker jeg, vi skal have herovre af. Sådan der, så har vi købt den. Og allerede nu burde monitorsene vælte ind. Hvor meget giver den? Og den giver 53.000 monitors, den der. Skal vi prøve at se, om vi kan opgradere den her over, for eksempel? Upgrade... Den der, det kan vi godt purchase, så er den så level 1. Hvad med den her over? Kan der overhovedet betale sig at opgradere den her mere? Purchase. Ah, det ved jeg sgu ikke rigtigt. Kan man få den til at gå så hurtigt, at den bare gør det sådan lynhurtigt? Prøv lige at trykke på den der purchase. Det ser ikke ud som om, jeg kan opgradere den mere end level 2 lige nu. Hvad så, hvis jeg gør sådan der? Trykker upgrade igen, trykker på den. Okay. Det går meget cool, hvis man kunne få den så hurtigt, at den hele tiden var grøn. Det kan man jo i nogle spil, venner. Det kan man i nogle spil. Den her over, den arbejder også godt derudad. Den her kunne måske godt lige trænge til en opgradering. Lad os prøve at se. Den her... yes, upgrade. Sådan der. Prøv lige at se her. Monster arcade gamet. Sådan der. 64.000 monitors. Og vi har en gæst herinde. Jeg elsker gæster herinde. Prøv at se her. Der er så dejligt mandigt og hyggeligt herinde. Åh, det er godt, mand. Okay, build. Og der er rigtig mange ting. Lad os lige prøve at se, hvad kan vi ellers? Så har vi arkaden her. Upgrade the building and get more space. Det koster 5... Jeg ved ikke, om der skal være 5 millioner eller 5.000 millioner. Så kan vi få double speed, more machines, more famous visitors. Åh, det kunne være nice. Åh, her kan vi skrive name arkaden. Manly arcade. Vi må hellere gøre det på engelsk, ellers så vandlyser de det bare. Manly arcade. Sådan der, skal vi se. Har vi skrevet noget der? Manly Arcade. Oh yeah, baby. Sindssygt lækker. Der er visitors over det hele. De elsker min butik. Aldrig har de set noget så mandligt. Og her må jeg jo kun... Her kan jeg kun give dem ret. Kun give dem ret. Okay. Lad os købe nogle flere ting. Lad os prøve at se. Vi har 600.000 eller andet. Lad os prøve at se. Der kunne vi... Vi kan købe motorcykelrace her. Det kan vi købe lige om snart. Vi mangler... Sådan, nu kan vi købe... Nej, hold on. Nå, vi har kun... Det er millioner, det der. Okay. Alien skal lære at kigge rigtigt. Okay, air hockey. Og det er absolut et af mine... Hvorfor kan jeg ikke købe den? Nå, jeg har stadig kun 1.000. Det er millioner. Okay, så vi skal lidt længere ned. Okay, El. Vi kan købe den her pinball-maskine. Den skal vi have. Den kan vi få. Okay. Så skal vi have pinball. Lad os prøve at se her. Hvor kan vi lave en pinball-maskine, hvor den vil bryde det hele? Lad os prøve at se. Så kan man... Så kan vi måske lave et hjørne lige herovre. Lad os se. Så er det sådan en rigtig hyggelig hjørne derovre. Kom. Yes, sådan der. Fedt. Og den giver så 190.000 monitors. Damn, det er mange monitors, mand. En ting, jeg rigtig godt kunne tænke mig, det var måske, at man kunne sådan indrette det sådan lidt bedre, sin arkade på en eller anden måde. Skal vi lige prøve at trække lidt inspiration fra nogle af de andre? Lad os prøve at se, hvis vi nu går herover til I Will Conquer You's arcade. Okay. Og den er stor, den her arcade, hva'? Så står han lige der. Han har sådan noget skiball. Han har sådan dance machines. Up, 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 up. Dance, dance, dance. Up, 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 up. Fordi sådan gør man, når man er på sådan en, ikke? Og så har han en masse af pinball machines. Det kan godt være, at vi skal købe nogle flere pinball machines, bare for at have sådan en pinball område måske. Okay, der er også en herover. Han har rent faktisk en... Der er to herover, der har flere etager på. Det må vi lige kigge på. Hvordan filen gør man det? Er det godt? Lad os lige prøve at se her. Det er mega arcade herover. Fedt, mand. Jeg skal kigge på det her. Jeg skal lige kigge herinde, hvordan de har gjort det.
Jeg kan godt lide den måde, de har delt det op på. Det skal jeg lige lære noget af, det her. Okay. Så hvis jeg køber nogle flere gumball machines og sådan noget pinball machines, stiller dem sammen, så tror jeg bare, vi får et rigtig godt resultat. Det skal vi. Mange griser, du. Du er også 3 gris. Damn. Jeg troede lige, vi var foran på grisefronten. Jeg troede lige, vi kunne føre på grisefronten. Så fører vi ikke på grisefronten. Ej, det gør helt ondt ind i. Og herover de er lige begyndt. Så det skal vi. Sådan der. Jeg kom ind til den mainlige arcade her. Den mainlige arcade. Sådan der. Nu køber vi nogle flere af de her sådan, klo-maskiner. Lad os prøve at se her. Klo-maskiner. Hvor har vi her henne? Det var heroppe. Claw game. Sådan der. Der. Og vi køber et claw game mere. Vi skal bare lige lære at vente dem rigtigt. Så er det godt. Move. Den der. Kan vi dreje den? Sådan der. Så har vi klo-maskiner her. Det er klo-maskiner-området, det her. Fedt. Det er meget godt, det der. Det vi så kunne gøre, det var, at vi kunne lave... vi kunne rykke de her faktisk. Lad os prøve at se. Move. Og så kunne vi gøre... Det er om at udnytte pladsen så meget som muligt, ikke? Lad os prøve at se. Kan vi stille den der? Ja. Fordi så kan man gå ned, så kan man spille klo-maskinen her, så kan man spille pinball herover. Det tror jeg, vi skal. Jeg ved ikke, hvordan det kommer til at se ud. Det må vi prøve at se. Build. Vi skal have nogle flere pinball-maskiner. Så hvis jeg køber nogle pinball-maskiner, sådan der. Godt. Så, jeg skal lige huske, at jeg skal trykke der, når jeg kan trykke escape. Så kan man gå hernede der i hjørnet, så kan man lige sige klo-maskinen, og her kan man sige pinball, ikke? Herover på den anden side, der kunne vi måske rykke den her. Lad os prøve at se. Move den her, og så kan vi se ryggen mod her. Og lige købe 3 mere af dem, for eksempel. Nej, 2 mere, undskyld. 2 mere arcade game. Sådan der. Sådan der, og et arcade game mere. Sådan der. Fedt. Godt. Fordi så synes jeg ligesom, allerede nu begynder det at minde lidt mere om en arcade, ikke? Der er lidt forskel på dem her. Fedt nok. Jamen, det er ikke dårligt. Det kan Elia godt lide. Elia er fan. Okay, lad os prøve at se her. Så har vi indrettet det der nede. Nu skal vi købe nogle flere maskiner. Vi har alligevel 1 million. Så har vi nogle dance games her. Lad os prøve at se. De koster 7 millioner. Okay. Så det har vi ikke helt råd til. Men vi kan snart købe en car ride. Fedt, mand. Det er ikke dårligt. Det skal vi have. Vi skal have car ride. Det koster 2,6. Der mangler vi lige lidt monitors endnu. Det kan jeg godt se. Men det skal vi altså. Det kan jeg love jer for. Det skal vi. Det bliver så fedt. Jeg glæder mig sindssygt meget til at købe sådan en dance game her. Nej, det var ikke dance game. Det var car ride. Dance game er meget dyre. Okay, vi køber en car ride. Lad os prøve at se her. Hvor kunne vi have den hen? Den kunne vi godt have... Lad os se... Jeg tror lige, kan jeg zoome mere ud? Ellers så må vi have nogle... Lad os prøve at se. Så har vi... Jeg tror, vi laver det herover faktisk. Sådan der. Op ad vinduet der. Kom så. Ej, kom nu. Hvorfor skal det være så svært? Kom så. Der. Så er den placeret. Hvor mange monitors tjener vi på den her? Lad os lige prøve at se. Der får vi 594.000 monitors på den her. Vi kunne godt lige lave sådan et område herovre, hvor der er biler. Så kan folk køre bil herover. Vi skal bare have en mere. Lad os prøve at se her. Jeg ved godt, vi kan opgradere dem og sådan noget, men lige her nu, der tror jeg bedre, det kan betale sig at udvide med maskiner. Så får vi også fyldt vores arcade op. Det bliver sindssygt lækker, venner. Det bliver så fedt, mand! Okay, skal vi lige prøve at se. Nu kan vi købe den. Yes, vi kan købe den nu. Car ride. Sådan der. Så er vi 2 af dem. Så er vi ligesom sådan et bilområde her. Fedt, mand. Sindssygt lækker. Er der ikke nogen, der skal ind i den mandlige arcade? Herinde, der har vi biler. Og vi har tyggegummi. Og hvis du er rigtig heldig, så kan du placere tyggegummi på sædet og sidde ovenpå det og sådan noget. Det må man gerne her. Bare man tager det med bagefter. Helt fint. Okay. Car ride. 594.000. Yes, kom ind. Kom så, dans med mig. Yes, du ligner næsten Kom King. Du har bare ikke en simpel. Kom så, dans med mig. Vi danser herinde. Kom så, vil du danse med mig? Ja, dans med mig. Kom så. For det er slet ikke mærkeligt. Okay. Nå, vi skal spare nogle... Ham der, han har masser af penge. Kom så, dans med mig. Brug nogle penge. Ja, hvor er det fedt, mand. Jeg elsker bare, at du bruger penge ind hos mig. Det er dejligt. Godt. Brug lige nogle flere penge. Måske kast de der penge. Kan du kast dele penge med mig? Kom. Okay, det vi skal have nu, det er, at vi skal have bygget... Vi skal have et dance game. Fordi jeg tror, at dance game virkelig vil give mange monitors. Det koster 7,9 millioner at købe et dance game. Men jeg kunne godt forestille mig, hvis jeg fik nogle dance games herover, så ville det se rigtig godt ud at få dem lige herover måske. Nice. Måske de her jeg kunne godt lige tænke mig at rykke den her tykkegummi ting, for jeg synes ikke den... Okay, den kan ikke stå andre steder. Okay. Jeg kunne godt tænke mig at rotere den så.
skal være sådan, når man kommer ind, så får man bare tyggegummi direkte i face, sådan der. Yes. Og så køber jeg måske lige en tyggegummi-maskine mere. Bare fordi vi kan. Sådan der, ja. Sådan der, så når man kommer ind, så er det bare, giv os tyggegummi nu. Så folk kommer ind sådan her. La la la, jeg skal ind og spille. Åh, tyggegummi, jeg skal tyggegummi. Det er sådan, jeg forestiller mig, det sker. Ja. Og det er varmt herinde i min lejlighed i dag. Åh, det er lige før, jeg sveder. Jeg sveder, men det er lige før, sveden bliver ned af panden på mig. Rip og kunne tale i dag. Ja, okay. Kan vi købe det der dance game endnu? Lad os prøve at se. Dance game. Ja, det kan vi godt. Lad os prøve at se her. Nu skal jeg have et dance game herover. Sådan. Åh, det vi får 1 million hver eneste gang, den her kører. Sindssygt lækkert. Det kan være, at vi kan opgradere nogle af de ting, vi har, så de kører lidt hurtigere. Pinballen, som de giver 190.000. Uh-huh. Nice. De her... Jamen, jeg ved ikke, man skal næsten opgradere dem, så de kører lidt hurtigere. Men jeg ved faktisk ikke, om det kan betale sig. Lige nu tror jeg, jeg vil have nogle flere dance games, faktisk. Ja, hvad så, man? Skal vi danse, eller hvad? Ja, kom herover, man. Dans, dans, dans. Disco-tramper sådan. Bare giv en gas. Selv. Og vi kan sælge maskiner, okay. Og arkaden, det kostede... Er det kun 5 millioner? Det er kun 5 millioner. Vi har købt en større arkade, tror jeg. Sindssygt lækkert. Okay, det er nice. Fordi så kan jeg måske lige flytte de her biler. De er rigtig fine og sådan noget, men jeg tror måske, de vil være bedre herover faktisk. Så kan jeg lave sådan en rigtig bilområde her. Sådan der. Og så kunne jeg måske... Sådan der. Så kunne vi måske købe 2 biler mere. Lad os lige prøve at se. Så kunne de være over for hinanden. Car ride. Sådan. Ja, det er rigtig fint. Ej. Jeg kan kun have 3 af dem. Ej, det ved jeg så ikke helt, hvad jeg synes om. Nå. Jeg må kun have 3, åbenbart. Okay, jamen jeg har 3 lige nu. Sådan er det. Okay, men jeg vil have nogle flere dance games, så. Det kan godt være, at vi skal rykke dance games, så, og købe nogle flere af de arcade-maskiner. Hvis jeg nu lige rykker min dance game, lad os lige prøve at se. Jeg laver et danseområde herover, tror jeg. Og så køber jeg nogle flere af de arcader, og lad os lige prøve at se arcade-spil. Lad os se, arcade game. Jeg kan også kun have 3 af dem. Hvad er det for en verden, vi lever i? Okay, arcade, kan jeg opgradere? Kan jeg virkelig ikke det? More machines purchase. Det kan også garantere Robux. Jamen, jeg har ikke nogen Robux. Jeg har brugt dem alle sammen. Okay. Damn it. Satans også. Nå, så skal vi skal have en gumball machine mere, fordi vi skal have 3 af hver. Sådan der. Gumball machine. Okay, skal vi prøve at se. Hvor meget kan man upgrade de her? Lad os prøve at se, hvor hurtigt vi kan gøre dem. Yes. Gumball machine. Ja, det er sådan lidt irriterende, den måde, det er lavet på, vil jeg sige. Fordi det skulle være rigtig lækkert, hvis man bare kunne fortsætte med at upgrade dem. I stedet for det her fis, der hele tiden er upgrade. Ja, exit, upgrade. Den går godt nok, den går rigtig hurtigt lige nu, det må man give den. Men jeg ved ikke rigtig, hvad jeg synes om det indtil videre. Jeg vil gerne have, at den gik så hurtigt, at man næsten slet ikke kunne følge med. Ah, okay. Okay, gumball machine, nu kører jeg bare. Så er den maxet nu. Jeg har en level 26 maskine der. Sådan. Jamen, så fortsæt. Vildarmaskinen. Jeg ved ikke. 39 gumballmaskine. Den tjener 33.000 moneters. Damn. Hvad hvis vi opgraderer den her over? Lad os prøve at se. Det kan vi så ikke. Okay. Færdig. Den kan også 7,9 millioner opgradere. Vi opgraderer den lige om lidt så. Nej, vi kører maskinen mere. Sådan der. Lad os prøve at se her. Dance game. Jeg mangler 91.000. Den burde jeg have lige om lidt. Kom så. Yes. Godt. Danseområdet er på plads. De her giver så 1,7 millioner hver. Så mange penge. Hvor er det bare lækkert. Jeg er så vild med det. Okay. Vi er nødt til at opgradere nogle ting. Den her, hvor kan den blive højere level end det her? Lad os lige prøve at se. Så er den level 40. Jeg tror måske ikke, jeg kan få dem til at bare køre så hurtigt, at de går helt amok. Okay. Fair nok. De herovre, kan vi opgradere dem, så de måske kan give 1 million? Lad os prøve at se. Aha. Ja, den giver så 700.000 nu, den her. Det er altså også en slat, det må man sige. Ja, kom du her, kør bil. Skal køre bil? Kom herover til Elje. Elje, han. Jeg sidder i den nu. Ja, det, bare glem det. Det er min nu. Det er min. Du skal ikke. Nej. Den her bil må du ikke køre i. Jeg finder, du skal ikke køre i den. Nej, jeg kører i den her. Det er min. Elje kører i den her. Så det kan du godt glemme. Bare glem det. Det er ikke din.
Bare glem det. Okay, vi kan købe en maskine mere af de her dance games. Lad os prøve at se. Så har vi 3 dansespil. Og kan vi opgradere vores arcade igen? Det koster 50 millioner. Der er vi altså alligevel en lille bit smule herfra og kunne det. Hvad så? Skal du spille herovre? Skal du spille den her? Prøv at se, sådan spiller man. Man kravler op på maskinen halvt, og så sidder man fast. Ikke sådan man tænker, men sådan. Det gør man. Det har jeg lært. Det bedste, jeg ved overhovedet. Kom nu herover, du skal spille sådan her. Og du har lige brugt $213,000 herinde. Det er altså alligevel voldsomt at gå ind i en arkade og så bruge $213,000. Jeg vil påstå, at hvis alle arkader kørte rundt som den her, så ville jeg ikke behøve at lave meget mere resten af mit liv andet end have sådan en åben i kvarter, og så var jeg bare stinkende rig, mand. Stinkende rig. Det ville være nice. Okay, hvor mange moneter skal vi have for at få den næste ting? Det er skiballs. De koster 24 mil. 24 mil simpelthen. Det er alligevel vildt. Det er altså alligevel vildt. De her over... De er ikke så meget værd. Altså, man kan godt opgradere den. Man kan se, at de hernede starter på 2.000. Den her op på 34.000, hvilket er sådan en forholdsvis god opgradering, ikke? Vi kan godt prøve at opgradere for eksempel en pinball-maskine. Lad os lige prøve at se. Koster det vildt? Nå, det er car ride. Hvordan får jeg valgt den her upgrade? Pinball. Det koster kun 800 eller 1.000. Hvor meget stiger den så? Ja, det ved jeg så ikke rigtigt, men jeg synes, at det er værd. Det er ikke så stor en stigning. Den giver 228.000 nu, hvor den anden giver 190.000. Så vil jeg måske hellere bare spare, og så købe den skibormaskinen. Okay. Fair nok. Kan jeg stå herom og sige noget? Det er sådan, jeg er meget lav heromme, synes jeg. Hvis jeg nu står sådan her. Ja, står herop. Sådan, så er der tilbud på tyggegummi. Du kan få... Kvali-tyggegummi, kun $34,000, eller skod-tyggegummi til kun $2,700. Du kan også prøve at køre en legetøjsbil til en halv mil. Ja, fordi det må være, det her, det må simpelthen være en arkade for millionærer. Ellers så giver det ikke så meget mening. Kan vi sætte den? Så vi sætter den her. Sådan, hvor meget giver den her? Den giver 4 mil. Det er godt, mand. Det er sindssygt lækkert, venner. Sindssygt lækkert til jer bare. Dejligt. Okay. Nu, jeg tror lige, jeg skal smugkigge over hos nogle af konkurrenterne herovre. Okay, vi er inde hos en konkurrent, venner. De har mange ting herinde. Hey, der. Hvad, skal du ikke have tyggegummi? Kun 34.000. 34.000. Ja. 34.000, det er greb i lommen for dig. Nå, han hoppede så ned i maskinen i stedet for. Han vil hellere hoppe ned i maskinen, end han vil købe et tyggegummi til $34.000 af mig. Hvem kan bebrejde ham det? De her air hockey. Jeg skal bare have air hockey. Okay, kan jeg sidde på den her? Jeg ved ikke, om der hygger sig mest mig eller jer her. Kan jeg spille det her? Okay, jeg spiller det nu. Sådan spiller vi nemlig alle sammen air hockey på den her måde. Sådan der. Ja. Hillbilly One Sandvig Victus. Ham derovre. Tror der er fan. What? Blev jeg smidt ud? Jeg tror, jeg også lukkede han ud, så var der en anden, der kom ind. Okay, fair nok. Men jeg har nu tjent så mange penge, at jeg kan købe en skibordmaskine mere. Og det elsker jeg bare. Sådan. Så tjener Elie monetos. Det kan jeg sige. Ja, brug du penge her. Lad være med at hoppe ned i den. Pas på, man kan godt sidde fast. Det var der en, der gjorde over i den anden. Sådan. Hvis jeg nu står her, så er jeg klar. Sådan. Okay, fair nok, venner. Fair nok. Jamen altså, det er sgu meget hyggeligt det her, venner. Det må man sige. Lad os prøve at se, kan jeg save min progress her? Eller gør den selv det? Jeg tror måske selv, den husker det. Det virker ikke, som om der er nogen... Jeg har en taske her. Så kan jeg putte noget ned i min taske måske. Det er heller ikke helt dårligt. Det er det altså ikke. Men ved I hvad, venner? Jeg vil sige tusind tak, fordi I sad så med. Og forhåbentlig nød I også det her Arcade Tycoon-afsnit. Hvis I gjorde, så må I meget gerne smide et kæmpe like. Og måske en sød kommentar min vej. Så bliver jeg sindssygt glad. Anyways, guys. Like, hvis I kunne lide det. Dislike, hvis I ikke kunne lide det. Ellers så håber jeg bare på, at vi ses en anden gang. Hej, venner.